Kære Sankt Peter, må jeg ikke gerne låne din sekretær? Oppe hos dig arbejder hun vel alligevel ikke i påsken. Det var faktisk en rigtig god historie. Sjov historie, som Dirk og jeg godt kunne have spillet rigtig godt, hvis der havde været et ordentligt manuskript. Jamen, det var jo sjovt at lave, der blev ikke sparet på noget på den måde. Men for fanden, der skulle jo have været nogle ordentlige spillescener. Ærgerligt. Du ligner en engel. Men hvis du var det, så ville du ikke ryge cigaretter. Hvor var der ikke det, Peter ville have det pibe? Hold så op! Tal dog ordentligt til den. Den spurgte jo bare, om vi ikke synes, det var dejligt vejr. Men det var på en måde også en billig film. Jeg kan huske, vi filmede nede i Åge Stentofs stue, nede i Fuengirola. Og Henning, hvad hedder han? Carmack. De boede begge to dernede, så vi filmede i deres huse og sådan noget. Så der var sådan lidt pirat over det. Og hvad skriger den måge der så nu? Den siger, at den er sigtet på dig, fordi du ikke giver aben ned. Aha. Og så lavede jo Ben Fabricius en dejlig yndig sang, Nøglen, som havde titlen Nøglen til Paradis. Og jeg forbander mig selv den dag i dag, at jeg ikke havde mod til at synge den mere, end jeg gjorde. Hvor findes den, der helt præcis kan fortælle, hvordan man får fat i nøglen til paradis? Hvem man har et svar? Jeg tror nok, jeg har. Hun er den store sangerinde, hun er en fremragende skuespillerinde. Men der var melodien bedre end sangen, hvis jeg må sige det på den måde. Men det var, hun var jo god i rollen, men hun sagde det jo mest med meget charme og sådan noget. Men det var faktisk en god melodi. Det var sådan lidt Burt Bacharach-stil. Og den der senere blev hun sunget adskillig, altså Søs Fenger har lavet en udmærket indspilling af den. Men i Dirk Passer-filmen, der fik den jo ikke rigtig chancen som melodi, men mere som sådan en pudse i filmen. Der skulle han have sparket mig rumpen bent. Jeg kunne godt have sunget mere, end jeg gjorde. Men sådan, ja, man kan altid ære sig bagefter. Så falder de i stribevis, og du ved præcis, hvor du henter nøglen til paradis. Gør du ligesom jeg, du, så går det som en leg.